Hej Hafslund. I dag vil jeg vise en video, hvor vi går i dybden med at bruge ChatGPT og andre AI-værktøjer som et assisterende værktøj i forbindelse med læring og kompetenceudvikling. Det er klart, at al læring kræver en indsats. Det kræver tid at sætte sig ind i noget nyt. Men det, der er fantastisk ved generativ AI, det er, at de her nye værktøjer virkelig kan assistere ens læring hele vejen i processen fra starten, hvor man skal prøve at lave noget struktur for, hvordan man gerne vil lære noget nyt, til når man er i gang med at lære et nyt materiale, til når man også prøver at reflektere over, hvad man har lært og hvad man fik ud af det. Til at starte med, så vil jeg prøve at vise jer nogle prompts inde i ChatGPT, og jeg vil prøve at tage igennem et læringsprojekt. Det er vigtigt at forstå, at når man skal bruge ChatGPT til læring, så er potentialet meget større, end når man har et projekt. Hver gang I skal lære et nyt begreb, en ny teori, eller I skal reflektere over noget, så kan I potentielt få gavn af ChatGPT. Så det her det er et eksempel for at prøve at vise jer nogle af mulighederne, som teknologien har. Men det er klart, at de små muligheder, der er i løbet af en arbejdsdag for at bruge det her værktøj, er meget større, end når man skal til at gå i gang med struktureret og lære nogle nye kompetencer. Jeg har forberedt nogle prompts her, og nu vil jeg prøve at vise jer den første. Jeg har oversat den til norsk, selvfølgelig brugt ChatGPT til det. Og det første prompt her, det handler om at definere en læringsplan. Her forklarer jeg ChatGPT min situation. Jeg har et karrieremål om at blive leder på arbejdspladsen, og jeg vil gerne have en samtale med min leder om en mulig forfremmelse inden for 3 måneder, og derfor vil jeg gerne begynde at udvikle nogle kompetencer og værktøjer til at være leder. Jeg har ikke noget formelt kendskab til det, jeg har ikke læst ledelse, derfor vil jeg gerne bede om et 3 måneders læringsprogram, som hjælper mig med at blive indført i ledelsesteori, værktøjer og andre kompetencer. Så jeg sætter den her prompt ind i ChatGPT. Jeg beder den om at lave en plan for mig. Det er klart, hvis jeg selv har nogle forventninger til, hvad planen skal indeholde, så kan jeg give den endnu mere klare instrukser. Hvad er det for noget materiale, jeg gerne vil lære? Og til sidst så beder jeg også ChatGPT om at sætte mit læringsprogram op som en tabel, så jeg nemt kan få et hurtigt overblik over mine læringsaktiviteter og de forskellige læringsmål, der er forbundet med det. I kan se her, at ChatGPT går hurtigt i gang med et ugentligt læringsprogram, der både involverer læse forskellige bøger for at få nogle grundlæggende forståelser af principper som leder. Den opfordrer mig også til at finde online kurser. Der kan jeg selvfølgelig også bruge ChatGPT til, og hvordan kan jeg finde enten gratis kurser eller relevante kurser. Hvis vi nu siger, at jeg går i gang med at prøve at lære noget om ledelse, udvikle mine kompetencer, så kan jeg selvfølgelig også bruge ChatGPT direkte. Jeg kan skrive til ChatGPT, at jeg gerne vil udvikle mine færdigheder inden for ledelse, og derfor gerne vil lære om forskellige ledelsesteorier. Og her giver jeg bare et lille eksempel for at vise, hvordan ChatGPT også kan give en overordnet forståelse af forskellige begreber og teorier. Det her det er selvfølgelig et eksempel, hvor I vil kunne finde rigtig mange muligheder for at lære ting i jeres dagligdag, som ikke kun handler om, at I skal i gang med struktureret læring, men sidder med et eller andet nyt emne og egentlig godt kunne bruge og forstå noget mere i dybden. Så vil jeg også vise jer, hvordan man kan stille spørgsmål til det, man lærer på en lidt anderledes måde. Og her vil jeg altså prøve med promptet at spørge, hvordan ville Machiavelli, en kendt filosof, der har skrevet bogen Fyrsten, kritisere konceptet om demokratisk ledelse. Altså jeg prøver at bruge en historisk figur til at prøve at få et andet perspektiv på en af de her teorier, som ChatGPT har beskrevet for mig. Machiavelli er meget kendt for sin fokus på magtudøvelse, som måske er alt andet end demokratisk, og derfor så er hans kritik af demokratisk ledelse også noget, der netop handler om, at det er en dum idé at involvere alle i ledelse. Ledelse handler om at være effektiv og hurtig i sine beslutninger, og menneskets natur passer i bund og grund slet ikke til at bruge den her demokratiske ledelse, hvor alle har noget at skulle have sagt. Så det er bare et eksempel på, hvordan man kan engagere ChatGPT
med forskellige synspunkter og bruge det, at ChatGPT har uendelig viden om forskellige historiske personer og teorier. En anden måde, man kan bruge ChatGPT, er, at man kan bede den om at finde fordele og ulemper ved en teori. Så nu spørger jeg ChatGPT om at få 5 fordele og 5 ulemper ved ledelsesteorien om demokratisk ledelse, så jeg bedre kan forstå, hvordan kunne jeg bruge den her teori i praksis, hvor det er måske en god idé at applicere ledelsesteorien, og hvor det er en dårlig idé at anvende den. En anden tilgang, hvor man kan bruge ChatGPT til at lære nye ting, som er temmelig anderledes, er at bruge ChatGPT's evne til at være en vejleder eller en lærer. Så her beder jeg i en ret lang prompt, jeg skal nok sende dialogen med ChatGPT her efterfølgende, om at være en hjælpsom vejleder, som hjælper mig med at forstå nye koncepter ved at forklare mig idéer og stille mig spørgsmål. Så jeg beder ChatGPT om at introducere sig selv, og så beder jeg den om at spørge ind til mit niveau, og derefter så beder jeg den om at stille spørgsmål, som får mig til at give nogle refleksioner omkring emnet, og så beder jeg ChatGPT om at give mig forklaringer og eksempler, som kan hjælpe mig med at forstå det her nye emne. Så her spørger ChatGPT, hvad er det, du ønsker at lære mere om? Jeg ønsker at forstå forskellige ledelsesteorier og hvordan de kan bruges på min arbejdsplads. Nu svarer jeg lige på dansk. Det forstår ChatGPT heldigvis, og den fortsætter med at svare tilbage på norsk. Nu spørger ChatGPT så ind til, hvad er det for en erfaring, jeg har? Hvad har det givet mig i forhold til ledelsesteori? Og så kan jeg for eksempel forklare, at jeg har før været leder på projekter, men har ikke reflekteret teoretisk over, hvordan man går til ledelse. Og i det her tilfælde, fordi jeg fortæller ChatGPT, at jeg er nybegynder, så giver den mig nogle af de samme grundlæggende ledelsesteorier. Hvis jeg havde sagt til ChatGPT, at jeg kendte grundlæggende ledelsesteorier, så ville den selvfølgelig starte et andet sted. Det næste prompt her er en prompt, man kan bruge, når man har lært noget nyt. Og jeg kan også anbefale, at når man skal lave de her læringsprojekter, når man gerne vil lære noget nyt og gerne vil bruge ChatGPT til det, så kan det være en god idé at lave forskellige samtaler med ChatGPT. Så her kan man lave en anden samtale med ChatGPT, hvor man ikke beder den om at være vejleder, men hvor man beder ChatGPT om at være en læringscoach, som hjælper mig med at reflektere over det, jeg har lært. Så det vil sige, at hver gang I læser et kapitel i en bog, eller hver gang I ser en video, eller hver gang I har en samtale med ChatGPT, så kan I altså bruge den her prompt til at gå ind og få ChatGPT til at være coachen, der hjælper jer med at reflektere, hvad det er, jeg har lært, og hvad kan jeg bruge det til. Og her kan jeg jo skrive, jeg har lært flere ledelsesteorier, og hvordan de kan anvendes. Især teorien om demokratisk ledelse. Og her giver jeg selvfølgelig en meget overfladisk forklaring af, hvad jeg har lært. Så her stiller ChatGPT opfølgende spørgsmål. Så det her det er altså en god måde at lave en slags uformel coaching, hvor man ligesom får testet af, hvad har jeg egentlig lært, og tvinge sig selv til at reflektere. Det sidste, jeg vil vise, er et værktøj, jeg allerede har vist jer før, og det er nemlig det her værktøj, der hedder Perplexity AI. Og man kan også bruge Perplexity AI gratis. Man kan installere et plugin, og så kommer der sådan en her drop-down ned, og her siger jeg til Perplexity, at jeg prøver at lære ledelseskompetencer, forstå mere om ledelsen, og det har jeg brug for, fordi jeg gerne vil prøve at arbejde med ledelse på mit job. Derfor så leder jeg efter nogle hacks og nogle måder, jeg kan bruge AI til at lære ting mere effektivt og finde relevant læringsmateriale om ledelse. Og her nævner Perplexity AI så forskellige muligheder. Blandt andet nævner den, at der findes forskellige platformer, hvor der er online kurser. Og den siger også, at jeg kan bruge AI-drevne chatbots som Wobot og Replika,
til at få en vejledning og støtte mig i min personlige udvikling og læring. Men så kan jeg så også, netop fordi at Perplexity, ligesom ChatGPT, er samtaledrevet, så kan jeg lave et follow-up spørgsmål her. Så hvordan kan jeg bruge AI-drevne chatbots, som er gratis at bruge i min læring? Og det her var altså nogle af de ting, som du kunne bruge ChatGPT og også Perplexity AI, gratis versioner af Perplexity AI, til at lære nye kompetencer og læring. Og husk nu, at det her ikke bare er noget, hvis du skal til at lave et helt nyt og mere ambitiøst læringsprojekt. Det er også noget, du kan bruge hver gang du lærer et nyt begreb eller sidder med en ny problemstilling på dit arbejde. Så kan du enten tage ChatGPT eller Perplexity op og prøve at bruge den til at forstå begrebet eller forstå den her problemstilling bedre og komme med et godt svar og lære noget nyt.